Besser guys, Partyvlog nummer 5. Jeg er sammen med Patty, the mechanic. Han har kun ødelagt 5 biler. I aften, der har der været grillaften, og det har været fucking godt. Jeg er sammen med James, og han har sådan noget medicin. Hvis man knuser det, så er det ligesom coke. Det er bare ikke ulovligt. Så det er fucking fedt. Lige om lidt, der skal vi ud, og så skal vi ryge nogle smøger. Og så efter det, så skal vi ind og have nogle shots. Men jeg synes sgu ikke helt shotsudvalget, det er nok. Så jeg må lige høre folket, der sidder hernede, om de gider at være lidt mindre fattige og tage noget ordentligt med næste gang. Men i aften er der desværre ingen nære. Der er kun en halv en, og han sidder her. Men vi kan bare snakkes ved midnat. Vi ses, og tak for at subscribe.